Mit navn er Charlotte. Jeg er 25 år, og jeg kommer fra Gistrup tæt ved Aalborg. Jeg er i gang som slagterelev ved Slagteren og Kokken i Gistrup, og jeg mangler 1,5 år til, at jeg kan kalde mig for uddannet slagter. Det med at være slagter er faktisk noget, jeg aldrig nogensinde troede, jeg skulle blive. Og jeg havnede lidt på uddannelsen ved et tilfælde. Men jeg har fundet ud af, at det virkelig er her, jeg hører til. Og at det at være slagter er så meget mere, end hvad jeg før gik og troede. Jeg brænder virkelig for mit fag. Jeg synes, det er fantastisk, at man kan få et helt dyr ind, som man kan fremstille til så mange fine produkter. Og da jeg er noget af et konkurrencemenneske, elsker jeg også den akkuratesse og præcision, der er i forbindelse med at skære kød ud på den helt præcise måde. Det gælder om at have faglig stolthed og kunne lave nogle produkter, som man kan stå indenfor. Altså så at sige, at man har sit hjerte med i produktionen. Men man vil aldrig nogensinde kunne lave virkelig gode produkter, hvis ikke udgangspunktet er godt, nemlig kødet. Her er det, at jeg mener, at økologi spiller en virkelig stor rolle. Hvilket forhold dyrene har levet under, hvad de får at spise, hvordan man generelt behandler dem, mener jeg har stor betydning for, hvilken kødkvalitet man ender ud med i sidste ende. Men også rent etisk og følelsesmæssigt, synes jeg, det er forkert at behandle dyr, som de bliver behandlet på nogle landbrug. Jeg synes, det er vigtigt, at man forsøger at sikre, at dyrene lever så vidt muligt under naturlige forhold. Altså det, der er naturligt for dem. Det er også noget af det, der tiltaler mig ved at være slagter. Man spiller en central rolle i at informere kunderne om, hvad der virkelig er kvalitet. Det kan godt være, det er billigere at købe for eksempel konventionelt produceret svin, men kvaliteten er jo også derefter. Men det er ikke kun sådan rent dyrevelfærdsmæssigt, at jeg tænker. Jeg tænker det er generelt, at vi skal tænke mere økologisk, end vi gør. Det var kort fortalt lidt om mine holdninger. Jeg vil også gerne fortælle lidt om min læreplads. Min læreplads er et fantastisk sted, hvor vi altid har travlt, og vi aldrig keder os. Det er et meget alsidigt sted, hvor vi som elever får lov til at være med i alt. Vi er både med til produktionen, hvor vi for eksempel laver spegepølser. Vi er med til at lave mad ud af huset, og vi står også og skærer kreatur og svin ned. Og samtidig med er vi også med til at sælge alle de produkter, som vi selv har stået og lavet. I butikken er holdningen, at vi altid skal lave hjemmelavede produkter og lave det bedste produkt til kunden. Derfor har vi også i vores grillpølser udelukket nitrit og i stedet tilsat honning. Så holdningen er, at man altid skal søge det bedste. Og det er også noget, der smitter af på mig. Så synes I skal vælge mig, for jeg brænder for mit fag og for produkter af en god kvalitet. Og dem tror jeg ikke altid, vi kan nå ved at tænke på, hvad der er billigst, men hvad der er bedst.